starte lærermødet med det vigtigste. Vi har nogle problemer med Børge. Ja, han er desværre blevet kørt ned af en bil. Fru Larsen, vil du ikke bare sidde og følge kurs? Ja, inspektør. Nå, men videre med lærermødet. Åh, men det der mister dit ben! Fru Larsen, kan du ikke tage dig af dette problem? Hvad med vi fyrer fru Larsen? Nej, vi skal ikke fyre mig, jeg har kone og børn! Hvad vil vi give dem en refleksveste? Genial idé! Hvad er det veste? Jo, du er svag. Du skal have din refleksveste på. Og bliver det ikke lidt koldt uden jak? Jo, du. Efter en ambulance swag. Sagde jo til dig, at du skulle tage din refleksvest på, Jolo Swag. Det er ikke sådan, du skal gøre det. Jeg er en lille fru Larsen. Jeg skal...